Yes! Endelig. Hvad så, bro? Er du stadig med? Ja, slap nu af, mand. Jeg er stadig foran med 4 mål. Ja, mindst så får du scoret et eller andet, ikke? Har du hørt det? Du ved ikke, mærke nogen damer endnu. Okay, rolig. Der er god tid nu. Hvad snakker du om? Man skal da have flækket fjarpe, inden man starter på efterskolen. Eller er der noget, jeg ikke ved om dig, Nadine? Wallah, mand. Derhjemme har jeg sgu da en bitch i hver opgang. Okay, godt nok. Jeg er lige bange for, at jeg slet ikke havde nogen wingman. Hey, Magnus. Jeg ser, du får charmeret dig ind på damerne. Hvordan går det ellers med fyrene? Jeg har faktisk lidt sløvet her på skolen med de søde fyre. Så må man jo være lidt kreativ, ikke? Sådan! Jeg owner dig lige nu, mand. Jeg siger dig, hun kommer ikke til at gå resten af året, mand. Sådan, mand. Hvad så, røvhul? Så er det ud. Vi skal lige have en kamp. Nej, ud. Det er vores tur. Rolig nu, altså. Det er du lukker bare, din lille svans. Jeg tror bare, jeg skrider nu. Okay? Du er ryger. Se senere. Jeg ved, hvad jeg kan sige. Så kunne det være fedt, hvis det var, at du... Så I er kommet alle sammen, hva'? Det er flot. Det er super. Ja! Jeg tænkte, vi lige skulle udnytte chancen til at lige snakke en lille smule om, hvordan I selv synes, det går her efter en uge nu på efterskole. Fint nok. Fint nok. Lidt timmy, ikke? Lidt timmy? Okay, jamen jeg... Tænk bare, I måtte ellers have haft masser at se til. Mads. Jeg har i hvert fald haft en hel del at se til. Hvad mener du? Vi har da ikke gjort noget. Drop det der, lige der, Amalia. Kender I noget til den her tegning? Julie. Mads. Ludvig. Prøv, jeg ved, at det er jer. Der har haft en finger med i spillet på den her. Der er en af jer, der har gjort det. Jamen fint! Der bliver eftersædning. Efter aftensmad. Hey, hvad vil du høre? Drej. Der bliver ikke nogen fritimer. Klokken 7 sharp. Okay? Og jeg er ganglærer. Ej, jeg er simpelthen for øjeblikket. Sofus er så knivet. Jeg vil sådan set bare sige tak for tidligere. Fuck det. Sådan nogle typer skal bare sætte os på plads en gang imellem. Ja, men altså, du havde jo ikke behøvet at sige noget. Jo. Hvorfor? Er det seriøst så svært at sige? Så hvad er det helt præcis, du har med til at sige? Jeg gjorde det ikke for din skyld, hvis det er det, du tror. Jeg var bare en fangende idiot. Ja, klart. Så kom ud med det. Prøv, jeg så jo godt, hvordan du kiggede på mig. Du skør, mand. Jo, giv mig den der. Næh, du gad jo ikke have den. Giv mig den nu, mand. Okay. Kom. Hey, Magnus. Er du her? Vores kontaktlærer er fucked. Hej, Nadine. Er du okay? Vil du med til aftenkaffe? Ja. Vi ses, ikke?